Hvis du tidligere har gemt fagordlister i et filformat, så har du mulighed for at indhente dem igen, hvis du er på Interwords på en anden computer, f.eks. til eksamen. Du skal starte med at gå til profilindstillinger. Så skal du gå til ordforslag og fagordlister. Så skal du derefter trykke på tilføj, og når du har gjort det, har du mulighed for at importere en fil. Så skal du finde den fil, som du har din ordliste på, vælge den, og så vil ordene blive lagt ind. Så kan du gemme den, og når du har gemt den, skal du sørge for, at der er sat flueben i kassen nedenunder din ordliste. Og så kan du lukke vinduerne ned. Og når du så skal bruge fagordene, skal du slå fagordlistefunktionen til. Og så vil dine ord komme som forslag herover, når du skriver.